Gehen, kommt doch rein, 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 rein. Skal vi ikke give dem en lille bravo? Overlap skjoldene! Ja, vi holder presse, holder presse, holder presse, holder presse, holder presse, holder presse. Kom nu, lad mig om, vi skal holde! Kom så, skub alt væk her, kom så, giv dem røgfuld, kom så! Læg andre, bytter! Hold, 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 hold! Hold, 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 hold! Hold, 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 hold! Hold, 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 hold! Hold, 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 hold! Hold, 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 Vi tager en alfa. Kom så, nu skal vi kraftedeme have røgfuld. Kom så. Vi tager en alfa. 3, 2, 1, go! Var det en alfa? Ja. Og så op og presse, kom så, op og presse. Presse. Hallo, Robert! Hallo, Ulle Svitter, Ulle Svitter. Kom her. Kom så, vi klapper, vi klapper, vi klapper, vi klapper. Ikke skub, ikke skub. Det var godt lavet, det der, mand. Åh, tilbage. Vi tager nogle klodser. Og I skyder ikke, før jeg siger til. Ja, 3, 2, 1, 4! Hold nu, kom op! Kan vi lige få lidt op og klappe, kom så, op og friste. Kan vi lige presse? Jeg stiller mig lige bagved dig. I må ikke kæmpe, hvor ligger nogen hjemme. Hold op, er I på vej tilbage til siden, så langt tilbage. Det lyder dejligt, så vi kan få rigtig meget plads. Kom så, skal vi op og stresse dem lidt. Kom. Ja.